Geå slynger sig mellem Melholt og byen Geå. To nabolandsbyer, som ligger tæt på østkysten. Nærmeste handels- og skoleby er Asaa, som ligger et par kilometer fra Geå. Byerne har et rigt og aktivt foreningsliv, og så er her den smukkeste natur. Strandingene ved Geå er et naturreservat og kan beskrives som et mini-vadehav, hvor vadefugle og rovfugle søger føde eller passerer på træk. Mange fugleentusiaster kommer hertil for at iagttage de mange arter i området. Geås lille medborgerhus, Sorens Minde, er rammen om de fælles aktiviteter i byen. Og i Melholt er det i forsamlingshuset, der holdes møder og fester. Her kan du få et hus eller en byggegrund tæt på havet til meget attraktiv pris. Velkommen til Geå og Melholt.